Ja, jeg vil gerne forklare symbol nummer 23 af Martinus om det fuldkomne menneske. Martinus kaldte det også tit symbolet for lyset. Martinus har tegnet 100 symboler, og de er alle sammen med i symbolværket Det evige verdensbillede i 6 bind. Og her har vi så altså nummer 23 fra anden symbolbog. Og nederst på symbolet, der har Martinus mellem de to vandrette violette linjer, der har Martinus symboliseret reinkarnationsprincippet. Og de aflange rektangler her symboliserer liv på det fysiske plan. Og de lyse felter her symboliserer et ophold i den åndelige verden imellem to fysiske liv, imellem to inkarnationer. Disse kurver her, det er det, Martinus kalder for skæbne buer. Og der er jo to farver. Den ene farve, den orange farve, det er jo dyrerigets farve, det er tyngdenergiens farve, energien for aggression og eksplosion. Og den gule farve, det er jo følelsesenergiens farve, det er farven for kærlighed. Og vi ser så, hvordan man udvikler sig fra liv til liv. Vi kommer fra at være primitive, egoistiske, farlige dyr, til at blive fuldkommen kærlige kristusvæsener, her symboliseret med den gule farve. I det gamle testamente står der jo, at man skal sige tand for tand og øje for øje. Man skal altså hævne sig og give igen med samme mønt. Men Jesus var jo inde på, at man skulle ikke give igen med samme mønt. Han sagde, man skal vende den venstre kind til, når man bliver slået på den højre. Og hvis man bliver slået på den ene side og holder den anden kind frem, så risikerer man nok at få en mere på kassen. Men det Martinus mente, det var, at hvis der er nogen, der vender den fysiske side imod mig, så skal jeg vende den menneskelige side imod dem. Og her på symbolet ser vi jordkloden, og vi ser, hvordan de mørke skyer ruger over jorden. Og vi har mange problemer på jorden i dag. Folk er meget bekymrede for fremtiden, både med hensyn til krig og terrorisme og økologi og økonomi osv. Mange folk er bange og gruer for verden. Og der kan man jo spørge sig, hvad er det, der skal frelse verden? Og der mener Martinus, jamen det er næstekærligheden. Det er Kristusprincippet, der skal frelse verden. Og Kristusprincippet, det er at elske sine fjender, det er at velsigne dem, der forbander en, det er at tilgive, det er at praktisere betingelsesløs kærlighed og betingelsesløs tilgivelse. Og da Martinus tegnede symbolet, fortæller han selv, at i starten havde han ikke tegnet noget i den hvide trekant, men da han kom hjem fra en spaceretur, fik han en vision om, at der skulle være en Kristusfigur der. Højdepunktet i Kristus mission, det var korsfæstelsen. Han skulle være modellen på det fuldkomne menneske. Han skulle vise, at selv i sine værste smerter og lidelse skulle man kunne bede for sine bødler. Og Jesus gjorde det ikke bare, fordi det var klogt og nogle fine ord. Han følte det virkelig af hjertet. Han kunne se, hvordan disse yngre brødre i udviklingen skabte en dårlig skæbne for sig selv, og han bad for, at de måtte blive fritaget for denne smerte, som de påfører hinanden. Når man slår andre, slår man sig selv, og når man slår andre, slår man faktisk også på guddommen, som er hele det levende univers. Men det er altså dette med at praktisere Kristusprincippet med at tilgive alt og alle, som skal frelse verden. Martinus sagde, at før korsfæstelsen, så var det logisk at hævne sig. Menneskene kunne ikke komme på andre løsninger. Men, siger Martinus, efter korsfæstelsen, så var der demonstreret et eksempel på, at man kunne handle anderledes end at hævne sig. Og det er jo netop at tilgive sine fjender. Martinus mente ligefrem, at det var en stor åndelig oplevelse for jorden, som han kalder for et kosmisk glimt. Altså at det var en global begivenhed, at nu var det virkelig demonstreret, at man kan tilgive sine fjender. Og det var ligefrem sådan, at det blev jordskæl og forhænge blev revet fra hinanden i templet, og de døde stod op af graven, og månen blev rød som blod. Jeg ved ikke, hvad der står om. Det var en meget dramatisk begivenhed. Men Martinus mener, at det var ikke sådan, at de døde stod op af gravene, men det var måske nogle klærvarianter til stede, som kunne se, at der var mange væsener fra det åndelige plan, som var med til denne største gudstjeneste, denne største begivenhed, der har været på jordkloden. Og det var jo netop at vise, at vejen fremad, det er at tilgive sine fjender.